Jeg har fået en indstilling, som er lægefagligt begrundet. Det er den, jeg handler ud fra. Og hvis du vil have svar på noget vedrørende processer, så er det en god idé inden for almindelig arbejdstid. Fordi nu er jeg altså træt. Træt. Du kan få mig op i det totalt røde felt. Værsgo. Du kan svine mig til. Det kan jeg mærke, du vil. Nu er det fandme nok. Spørg. Spørg for satan! For satan! Spørg for satan! Værsgo! Ved du hvad? Nu er det fandme nok. Kan du ikke forstå det? Nu er jeg sur. Jeg troede, jeg viste dig et kæmpe hensyn. Og så bombarderer du mig med 25 spørgsmål. 25 spørgsmål. Jamen, jeg kan ikke rumme mere i hovedet. Jeg svarer det, der passer mig. Så lad os da for fanden tage det en gang til. Nu er jeg sur. Er det ved at tjekke ind? Ved du hvad? Du kan svine mig til. Det kan jeg mærke, du vil. Værsgo. Svine mig til. Spørg. Spørg for satan. For satan. Jeg ved ikke, hvor meget bøvl jeg har haft med det her dumme svin.